Godt, Johnny. Kom, bevæg. Bliv ved med at holde den her. Så bare ved med at køre dig. Du skal køre dig fuldstændig ud på den her. Rigtig stærkt. Kom, bevæg. Ved med at holde kadencen. Rigtig godt. Kom så. Fortsæt. Det er godt, Johnny. Kom, bevæg. Bevæg nu. Jeg er ved at stoppe nu. Nej, du kom, bevæg. Du skal bevæge lidt nu. Kom. Kom, bevæg. Ja, kom, hold den lige. Kom. Rigtig godt. Rigtig godt. Kom, bevæg lidt nu. Kom lidt nu. Kom. Kom nu. Rigtig, Johnny. Bevæg. Ja, det er godt. Bare fortsæt. Fortsæt lidt nu. Kom så. Bevæg. Kom, bevæg lidt nu. Ja, super. Du får lige masken af lige her. Godt kørt, Johnny. Der var ikke mere i benene.